Hej og velkommen til Kolibri Systems. I dag der skal vi lave en failsafe-test af vores drone. Så det som vi gør, det er at jeg starter dronen, flyver den derop, aktiverer failsafe, og så skulle dronen meget gerne komme hjem til os. Lad os se om det virker. Som I kan se, så hænger dronen godt 20 meter op i luften nu, og jeg aktiverer failsafe. Nu skulle den altså selv flyve hjem. Det der sker, det er, at den venter i 6 sekunder på den position, den har. 4-20 meter, flyver hen over, hvor jeg startede, og lander.